Og jeg hedder Pernille, og jeg er 21 år. Og vi kan godt lide Facebook begge to. Og en af grundene til, at jeg især godt kan lide det, det er, fordi det er rigtig nemt at kommunikere med folk. Og for eksempel, hvis nu at jeg holder fødselsdag, så kan jeg bare oprette en begivenhed, og så kan jeg invitere dem, jeg vil. Og derudover så kan man også se, når folk har fødselsdag, hvis det er noget, at man har glemt det. Ja, det er også en nem måde at følge med i, hvad ens venner de laver hele tiden. Man lægger jo opslag op, og man lægger billeder op, og det er jo fedt at lige kan give et like, hvis man synes godt om det. Det kan jeg godt lide. Ja, og derudover så synes jeg også, det er fedt på Facebook, at man kan følge med i konkurrencer, og så måske være heldig og vinde, og man kan både vinde sko og tasker og stole og alt muligt. Ja, det kan jeg også godt lide. Og vi er også begge to enige i, at vi godt kan lide at føle sådan en slags kontrol over vores venner, når vi skriver på Facebook, fordi det faktisk er en nem kommunikationsmåde, og det går faktisk også hurtigt. Og man kan også følge med i, om folk de læser ens beskeder, når man har skrevet med dem. Og hvis de så læser ens beskeder, og de ikke svarer, så kan vi godt blive lidt sure. Men det synes vi bare, det er lidt sjovt. Eller i hvert fald reflektere over på det, at de ikke svarer. Ja, derfor kan vi godt lide Facebook. Jeg hedder Camilla, og jeg er 19 år gammel. Og jeg hedder Amanda, og jeg er 21 år gammel. Og vi kan godt begge to lide Snapchat. Ja, og grunden til, at jeg godt kan lide Snapchat, det er, fordi jeg faktisk bruger Snapchat til at kommunikere hele dagen lang med mine veninder. Og ja, vi sender en masse små videoer til hinanden hele dagen igennem, hvor vi kan se, hvad vi går og laver. Så ja, det er derfor, jeg godt kan lide Snapchat. Og jeg kan godt lide Snapchat, fordi at der bliver sat billede på det, som ens venner laver. Og det er bare så hyggeligt. Ja. Ja, derfor kan vi godt lide Snapchat.